Hvor er vi nu henne? Vi er nede ved Grædemuren. Grædemuren? Hvilken dag er det? Det er Yom Kippur. Yom Kippur? Det betyder, at jøderne skal forsone sig med Gud. Forsone sig med Gud? Ja, og gøre alt for at påvirke hans dom. Så de kan få et godt år. Det er lidt crazy. Lidt crazy. Og så skal de snart svinge med kyllinger måske. Hvad skal de? Svinge med høns over hovedet. Det må vi få et glimt af. Men de står simpelthen og beder alle sammen lige nu så. Ja. Det græder de også. Græder? Det er jo Grædemuren. Det kan så godt være, at lige pludselig kommer en og slår dig ihjel. De kigger meget op heroppe. Gør de? Ja.